Det vi skal gøre for at få levende byer, det er at skabe et nyt byforum. Det er en organisation, hvor vi har folk med. Vi har butikkerne med, vi har dem, der ejer bygningerne med, vi har kommunen med. De skal alle sammen være med til at finansiere det, de skal alle sammen være med til at planlægge, hvordan får vi et super levende og spændende bymiljø. Og det skal organiseres. Det sker ikke af sig selv. Vi bliver nødt til at styre det. Der er nogen, der skal sørge for, at alting kører. Og man arbejder jo meget med de her partnerskaber i udlandet, altså med Business Improvement Districts og med Town Center Management. Og det virker. Det er simpelthen et værktøj til at skabe levende byer. Jamen, fordelen med et byforum, det er jo, at det kan drive og udvikle byen som en helhed. Med én ledelse, som har mandat til at få tingene til at ske. Byforum, det kan jo faktisk håndtere hvad som helst. Altså det kan for eksempel tilrettelægge for nye former for forbrug. Forbrugsmønster er inde i sin største forandring i nyere tid. Kunderne har flyttet fokus fra det enkelte produkt over på selve forbruget. Vi fokuserer ikke kun på den enkelte butik, men på helhedsoplevelsen. Vi vil i mange tilfælde hellere dele end at eje både oplevelser og ting. Vi vil vide, hvor produkterne kommer fra, så vi kan stå inden for dem og identificere os med dem. Et bytorv med specialbutikker, markeder, aktiviteter er de perfekte rammer og nærværende og fleksible. Og det kunne Byforum jo også stå for, det der med at organisere markeder og alle mulige aktiviteter. Så kunne det stå for fælles markedsføring, få fortalt alle de gode historier. Så kunne det stå for fælles drift, og at det skal være rigtig nemt at komme ind og handle i byen. Det kan være med til at sørge for, at forbrugerne har mulighed for at komme i ly for vejr og vind. Og så skal det stå for at have og skabe et butiksmix, som fungerer. Altså når man skal have nye butikker, så skal de håndplukkes, sådan at de passer ind i helheden. Og Byforum skal være med til at sikre, at alle de unikke, alle de lokale og historiske kvaliteter, der er i byen, de bliver fremhævet. De skal også være med til at sørge for, at der ikke er nogen tomme butikker. De skal sikre, at der er fri wifi i byen. De kan stå for, at der altid er noget at komme efter, der altid er rart at være. Og så kan de også være med til at lave nogle andre ting, altså lave netværksarrangementer, lave videreuddannelse for de folk, der arbejder i butikkerne og i byen. Og så kan de jo netop tænke i stordriftsfordele, fordi man tænker byen som en helhed på den her måde. Så de kan sørge for, at der kommer én varetransport i stedet for fire. De kan også sørge for, at butikkerne får billigere forsikringer og alle mulige andre ting. Det kan man jo gøre, hvis man tænker det sammen. Og man kan simpelthen gøre det hele meget mere bæredygtigt, så snart man gør det i fællesskab. Så det her byforum, det kan simpelthen få byen til at hænge sammen på nye måder og bedre måder. Og det er her bæredygtigheden begynder. Kriser. Miljøet er i krise. Økonomien er i krise. Lokalområderne er i krise. Detailhandlen er i krise. Svaret på disse problemstillinger virker i øjeblikket til at være bæredygtighed. Detailhandlen skal tænke bæredygtig shopping, og det skal ske ud fra the triple bottom line, det vil sige bæredygtighed skal tænkes socialt, økonomisk og miljømæssigt. Men er det nu den rigtige vej for detailhandlen? Kan det være, at bæredygtighed skal tænkes anderledes i detailhandlen, hvis vi skal udvikle og vækste i lokalområderne? I så fald, hvordan vil denne bæredygtighed blive foldet ud? Nu tænker du måske, stop lige en gang. Hvad er der galt med the triple bottom line? Okay, for at gøre en lang historie kort, er the triple bottom line resultatet af en fornem fransk tænker, der hedder Descartes. Han spurgte, hvordan kan vi vide, at det objekt, vi kigger på, er sandt? Descartes ville mene, at Gud sikrede, at vi kunne vide, om det nu også var rigtigt og sand bæredygtighed, vi kiggede på. Og i dag har den moderne videnskab nøjagtigt samme begrebsramme. Her er problemet så. The triple bottom line bygger på samme måde at se bæredygtighed. Den formår kun at spørge i detaljhandlen, er det sand og rigtig bæredygtighed? Afspejler den i virkeligheden, hvordan bæredygtighed ser ud? Er det nu den rigtige definition af bæredygtighed, der bruges til salg af kaffe? Eller er det mere rigtigt at købe en tomat, der er mindre CO2 på samvittigheden i transporten, men er blevet sprøjtet og tilsat stoffer, der gør tomaten mindre naturlig? Og hvad med vores kød? Er det rigtig bæredygtigt? Fuldstændig ligegyldige spørgsmål fra detailhandlen. Alt som produkterne afspejler sand og rigtig bæredygtighed. I stedet, og langt mere interessant for detailhandlen, burde spørgsmålet være, er denne bæredygtige praksis god for forretningen, folk og miljøet?
Her åbnes der for helt andre indsatser mod en bæredygtig shoppingoplevelse i detailhandlen. Det vil sige, at hvis forbrugeren oplever, at tomaten er bæredygtig, fordi at den kommer fra en lokal mark, eller hvis Rainforest Alliance gør kaffen bæredygtig for forbrugeren, så er det bæredygtigt. Og godt for forretningen. Bæredygtighed skal ikke definere sin snævre forstand som socialt, økonomisk eller miljømæssigt. Tværtimod skal bæredygtighed åbnes som en relation. Dem, som formår at kombinere shopping med de maksimale relationer til bæredygtighed, får det mest bæredygtige produkt og dermed den bedste oplevelse. Så vores bidrag består i at opmåle et ukendt stykke jord i bæredygtighed. Åbne det på en anden måde, hvor det lokale æble, kaffen fra Brasilien eller energiforbruget i bygningen er bæredygtige på lige fod med hinanden, om end uden fælles målestok. Det er dette punkt, man skal søge, om man er drevet miljøet, forretningen, etikken eller hvad man nu er. Vi skal tegne nogle nye koordinater for bæredygtighed. Hvad skal der gøres af spørgsmålet? Hvordan faciliterer vi bæredygtige shoppingoplevelser i detailhandlen? Platformsarkitekturen angiver en retning. Platformsarkitekturen er et innovativt bud på en forretningsmodel, der kan skabe bæredygtig vækst, en stærk detailhandel og en attraktiv bykerne i lokalområderne. Vi kalder det platformsarkitektur, fordi konceptet består af strategisk motiverede og operationelle moduler, designet til at drive nytænkning. Platformsarkitekturen er specificeret med en standard interface, ligesom vi kender det for plug and play med computer eller biler, hvor der er standardkomponenter, men også mulighed for at vælge og designe komponenter, der passer kundens specifikke behov. Standardiseringen er grundlæggende for forretningsmodellen, da det sikrer, at nye oplevelser kan bringes hurtigt og omkostningsreducerende til markedet, samt mulighed for at give arkitekturen et utal af måder, der kan skabe vækst i lokalområdet. I en periode kan der i bykernen tilbyde specialiserede lokale butikker, såsom Farmers Market. I næste periode varieres modulerne, så der kan laves fotoudstilling, skøjtebane, loppemarked. Alt sammen oplevelser, der åbner byen og skaber liv. Jeg mødte min kone første gang i 1981 i restaurant Rigtersgård i Vestergade. Mit første møde med Køge, det føles jo som om, at det var i går, på trods af, at det er 16 år siden. Som arkitekt ser jeg rigtig, rigtig mange forskellige potentialer i en by som Køge. For det første så minder Køge rigtig meget om mange andre danske købsteder. Hvis man nu udnytter det potentiale, der ligger i at brande byen helt specifikt og udnytte de potentialer, der ligger i ikke byens historie, ikke byens bygninger, men faktisk tænker på, at man skal brande byen, fordi de mennesker, der bor her, de har nogle helt fantastiske fortællinger, og de kan tilføre byen lige præcis det, der gør, at de bliver specielle. Så derfor er det vigtigt at tænke den her branding-strategi som en del af det at tiltrække folk, når man skal lave en attraktiv bykerne. Op i mit hoved havde jeg den her forestilling om, at jeg skulle flytte til en anonym storby. Men jeg finder hurtigt ud af, at Køge bare er den her mega hyggelige by, hvor alle bare kender hinanden og hilser på hinanden, og vi giver masser af krammer. Fortællinger fra disken er spændende, fordi det er nyskabende, og folk i byen er sådan fornuftige nysgerrige. Jeg vil gerne vide lidt om hinanden. Det giver også lidt relationer. Regeringen har lavet en ny vækststrategi for turisme i Danmark. Det handler om, at vi skal være meget bedre til at tiltrække mange flere turister. Og hvad vil de gerne have? De vil gerne have nogle fede oplevelser. Og for at mærke en stemning eller nogle andre mennesker, som siger en noget, så man bliver motiveret og inspireret. Vi tror, at butikslivet, de danske købmænd og de danske handelsdrivende, har et kæmpestort udnyttet potentiale for at fortælle nogle af alle de oplevelser, alle de historier, de går og gemmer på. Fortællinger fra det er et eksempel på, hvordan man kunne lave et strategisk samarbejde imellem turistforeninger, handelsstadsforening og kommunen, fordi de har faktisk alle sammen den samme interesse. Der er et kæmpe uforløst potentiale, hvis Køge Turistbyrå, Køge Handelsstadsforening og Køge Kommune kan arbejde sammen. Og det vil tiltrække og fastholde flere kunder og turister i byen. Jamen det er klart, som borgmester, så lægger man jo meget vægt på, at det samarbejde, der skal være i en by og en kommune som Køge, at det fungerer. Fortællinger fra disken er et koncept, hvor vi ligesom prøver at bringe de rigtige mennesker, der står bag diskene, frem i byens rum. Forestil dig, at du går ned ad en gade, så pludselig står der en lysende skrift foran dig, en fortælling fra et menneskes liv.
som lyder vildt sjov, men du får ikke det hele. Du kan bare se, at du kan læse resten ude på Gymnasievej nummer 27. Så der tager du selvfølgelig ud, og der midt i Superbest, der kan du se Kims fortælling. Og du kan faktisk også se ham, han sidder faktisk derovre bag ved disken. Det gør måske, at du næste lørdag faktisk lige skal ind og tjekke, om der er en ny fortælling. Fortællinger fra disken, det er jo med til at beskrive den by, vi jo egentlig gerne vil være kendt som.